Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus og FIFA, velkommen til episode 2 af min serie Ugens Stjerneskud. Der er altså mange af jer, der har glædet jer til episode 2, og jeg er også utrolig meget glæder mig selv til at lave den. Jeg undskylder desværre for, at den kommer sådan lidt sent ud på dagen. Jeg tror klokken er sådan 9 eller sådan noget, kan jeg regne mig frem til nogenlunde, når den her bliver uploadet om søndagen. Og det er altså lidt et problem, men det er fordi, at som I ved i min sidste forrige video med Kruses Adventure, den video, eller episode 1 af den nye serie, jeg lige startede, der kunne man se nogle gange, der var i klippene, at den lige hakkede lidt, eller den sprang bare fra det ene stykke til det andet. Det er altså fordi, at jeg er begyndt at optage med noget nyt på min computer, fordi at det, jeg normalt plejer at optage med, ikke virker. Så derfor sidder jeg nu lige og optager med OBS, og det kører jeg bare ikke så godt på min computer. Så når jeg sidder og kører OBS samtidig med Elgato Game Capture, så kommer jeg altså til at lagge sig. Altså kvaliteten, kan I allerede se nu her, er ikke så fantastisk god. Og hvis der kommer til at være nogle gange i klippet, hvor det bare springer fra det ene stykke til det andet, så ved I hvorfor. Men det er enten det her, eller ingen video overhovedet. Så ja. Så det er også grunden til, at den kommer lidt sent ud, fordi jeg har problemer med at få det til at virke osv. Men nu håber vi, at det fungerer. Og som sagt, jeg er ked af, at kvaliteten er dårlig, men på et eller andet tidspunkt, så skal det nok ændre sig. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Så som vi alle sammen nok ved, så kan vi så se ugens hold her, og det er altså bare ikke særlig fantastisk. Vi kender jo reglerne. Vi plejer at tage den spil fra ugens hold med høj shooting. Problemet er bare, at den her gang, så er det altså en eller anden random brasilianer, som er sølv, og som har 42 skud. Og der tænkte jeg, det er bare ikke spændende at se en video med, vel? Så jeg tænkte, okay, vi prøver altså at gå efter, som I kan se her, MLS All-Stars. Og hvem har det højeste shooting på MLS All-Stars? Det er altså Clint Dempsey, mine damer og herrer. Så ham skal vi altså bruge her i episode 2 af ugens stjerneskud. Jeg tænkte, det var lidt federe at se en video med ham, end med ham der brasilianeren der. Det tror jeg nok også, I alle sammen kan følge mig i. Så ja, lad os bare komme ind og få sat ham på holdet. Og bum, der har vi ham altså. Clint Dempsey, mine damer og herrer. Vi har selvfølgelig ikke valgt nogen formation endnu, for jeg der ikke ved, hvad det går ud på, selvom jeg forklarede det i sidste episode selvfølgelig. Det vi egentlig gør nu, det er, at nu har vi valgt Clint Dempsey, fordi han er den Team of the Week spiller med høj shooting. Så skal vi ind og åbne tre premium guldpakker. Og ud af de tre premium guldpakker skal vi altså vælge... vælge en af de spillere, som skal ind på holdet sammen med Clint Dempsey. Så lad os bare komme direkte i gang. I den første pakke med Alaba på forsiden får vi altså Ansaldi, Maresca og Dominguez. Så dem sætter vi selvfølgelig bare ind på holdet med det samme. Så går vi altså ind i næste pakke her med Lacazette. Vi skipper ikke den her gang. Og vi får ikke et ski. Gillette, Tyton og Leroy Fair. Okay, fair nok. Fair nok. Haha. Nej, okay. Og til sidst får vi altså her Basta, Fernandes og Navarro. Okay, så lad os bare komme ind og se, hvem vi skal bruge på vores hold. Jeg tror også, vi går med Ansaldi her. Han er lidt mere det, hvad kan man sige, solide valg. Han er faktisk også rigtig god på venstrebakken, Ansaldi der. Så jeg tænker, vi tager ham, og så skal vi lige have valgt en formation også. Og der har jeg mild taling, det går med. Jeg tænker, jeg vil gerne prøve Dempsey som alene angriber, hvis man kan sige det sådan. Så jeg tænker måske den her. Den kan faktisk være sjov at prøve. Den tror jeg, vi tager. Den tror vi tager 4-3-2-1. Så udover det, så er det faktisk nu, hvor vi sådan selv skal ind og bygge vores hold, kan man sige. Så nu har jeg så, vi kan se her, 60.000 coins. Det er ikke særlig meget, men det er, hvad vi har til at bygge et hold med. Så det burde kunne lade sig gøre. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Alright. Her har vi altså første spiller, som vi køber ind på holdet her. Det er altså Inform Nikkel, som vi kan se her med drivkraft. Holderskortet på sig her, som altså går op og giver et link til Dempsey på angriberpladsen der. Og der får vi altså også en legende ind på holdet her. Vi kan se Pirlo. Han går altså ind og linker med Nikkel. Selvfølgelig giver ham fuld kemi, og så kan han også linke ned til noget CA her sammen med Ansaldi nede på venstre bakken. Så det tror jeg bliver rigtig, rigtig, rigtig godt. Og her til at fylde ud på venstre kanten kører vi altså Insigne upgraded version her, som vi sætter op på venstre kanten, som altså hjælper Pirlo med at give det fuld kemi, og så kan vi som sagt gå ned og få en italiensk CM fra CA, og så kan vi få lidt fuld kemi der også. Og hernede som venstre central midt går vi altså med en ren klassiker i Daniel De Rossi her, som går ind og giver Insigne fuld kemi, og så mangler vi bare lige et link til Pirlo, og så har han også fuld kemi. Og her har vi altså ham, der skal give Pirlo fuld kemi. Det er altså Marco Verratti, hvis han er ud på højre central midt bane der. Det jeg tænker med det er, at nu kan vi få ham ind der, og så kan vi prøve at få en tredje liga med, så nu har vi altså den italienske liga, MLS, og så selvfølgelig den franske også. Og her kan vi så lige hurtigt tage et lille kig på holdet. Som sagt, vi har altså de tre her, de får fuld kemi. Det samme gør De Rossi og Pirlo. Og så tænker jeg her, Verratti skal vi selvfølgelig ned have noget PSG-link her. Og så Ansaldi skal vi også lige have fuld kemi til, men den kan vi også nemt ordne med en centerback fra CA selvfølgelig.
Og bum, her på højre bakken til at linke med Marco Verratti køber vi altså selveste Sachi Aouyeha, en spiller jeg har været meget glad for i FIFA 16, faktisk nok min yndlingshøjrebakke i hele spillet. Så det bliver altså rigtig spændende, og så tænker jeg altså også lige, at vi får fat i... Nå, nej, okay. Ikke ham i hvert fald. Så tænker jeg altså, at vi lige får fat... Okay. Ja tak. Jeg tænker, at vi får fat i Thiago Silva her også på centerbakken til at lige give... lige få, hvad kan man sige, et link med Aouyeha her. Og så bliver det altså heller ikke svært at vælge vores venstre centralbak. Bum, der har vi ham altså, Miranda i upgraded version selvfølgelig. Kommer ind der og giver altså fuld kemi sammen med Thiago Silva og Ansaldi der. Så det er altså mere eller mindre på plads holdet nu, og nu skal vi sådan set bare have en målmand. Og hvem anden end selveste Handanovic der til at fundelle en hold selvfølgelig. Her kan vi så lige tage et ekstra kig på det. Det ser altså faktisk rigtig, rigtig, rigtig spændende ud, vores hold her. Nogle gode midtbanespillere, Pedro til at ligge... til at lægge de fantastiske afleveringer i dybden selvfølgelig. Insigne til at drible alt. Nickel. Det bliver spændende at prøve ham faktisk. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente af ham. Clint Dempsey selvfølgelig op foran, der kommer til at smække alt ind, der kommer til ham. Det er Rossi til at rydde alt op. Og så Marco Verratti der til igen også. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente af ham. Han er ikke en fantastisk god defensiv midt, kan man sige. Men okay. Og forsvaret kunne selvfølgelig ikke gå, heller ikke gå helt galt i byen med. Altså Ansaldi, Miranda, Thiago Silva og... der, det er altså et stærkt, stærkt forsvar, vi har der. Og så selvfølgelig har han Donnelly sendt på mål, som vi ved, hvor vild han er. Så ja, det var sådan set det for, hvad kan man sige, squadbilleren her. Nu skal vi selvfølgelig ind i en kamp og prøve holdet af, som vi altid gør. Men jeg kan se, at det har altså lagget en hel del, når jeg har optaget her. Så der er sikkert mange gange, hvor jeg har sagt et eller andet, hvor webcamen er frosset eller sådan noget. For eksempel nu her kan jeg se, jeg tror der den lækker nu. Nej, det ved jeg ikke, men anyways. Jeg tror, hvis vi går ind i en kamp, så kommer jeg til at miste sygt meget af kampen, fordi det kommer til at lagge så meget af det der. Så det jeg tænker, det er at jeg optager stadig kampen live commentary, men bare uden altså webcam på, kan man sige. Så jeg håber det går. Det er selvfølgelig, det er jo lidt det her. Og jeg er faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg faktisk fucking irriteret over det. Det er virkelig irriterende, men jeg har prøvet alt jeg kan, og jeg kan ikke gøre mere end det her. Så vi bliver nødt til at lave det med, eller hvad hedder det, uden webcam selvfølgelig. Jeg håber det går. Så ja, lad os bare komme direkte ind i kampen. Alright, så kører vi altså her igen, selvfølgelig som sagt uden webcam. Jeg er ked af, at det ikke kan fungere. Jeg bliver nødt til på et tidspunkt at finde ud af, hvordan man kan fikse det, fordi det, altså det er simpelthen ikke godt nok. Okay, jeg kan altså se hans hold. Meget, meget, meget spændende hold. Der er mange forskellige slags kort. Der er både Hero og Man of the Match og Team of Season og Inform. Så, okay, det skal nok blive spændende. Det er det Dempsey med bolden. Hvad kan han så? Dempsey, det er godt lavet det der. Sender altså Insigne i dybden. Rigtig godt lavet af Clint Dempsey der. Insigne finder Clint Dempsey igen. Eller ikke Clint Dempsey, men stadigvæk. What? Hvem var det? Var det Pirlo? Oh my god, hvordan brændte han den der? Det er det Nickel i dybden. Godt lavet af Nickel. Har stadig bolden? Ah, come on. Hvad så? Får et frispark, eller hvad? Okay, frispark til også der Clint Dempsey. Prøv at lægge den ind over der. Vi prøver at lægge den ud på kanten af feltet til Aouyeha der. Får bolden der. Skyder på mål. Og den går i mål. Hvem var... What var det? Hvem var det? Der scorede der. Det kan jeg godt ikke lige se. What the hell? Jeg tror, den bliver rettet af ham. Det gør den med sanden også. Jamen, fantastisk mål. Det var altså Nickel der, mine damer og herrer. Som jeg sagde, jeg ikke vidste, hvad jeg skulle forvente af. Og så scorer han altså et mål der. Godt nok måske lidt heldigt, men stadig et hold til os. Okay. Der, det er Rossi samlet op. Jeg skulle så være til Pirlo. Verratti har den. Skal han prøve at skyde på mål? Kommer udenop. Boy, du er sat på. Der er det Rossi med bolden. Finder altså Clint Dempsey i dybden der. Så er han igennem. Skal vi prøve at skyde med Clint Dempsey? Kom igen. Ja, det er godt taklet. Der. Hvor er det godt opspil det der alligevel. Clint Dempsey dribler ind i banen der. Kommer udenom der også. Lille ball roll der, sætter manden af. Får et frispark, okay. Skulle man prøve at skyde på målet med Clint Dempsey der? Ja, lad os da bare prøve det. Nok lidt for meget farligt. Den der! Rammer også overlæggeren der, Clint Dempsey. Har bolden igen? Nej, det er Aouyeha, der har den her. Kommer helt ud på kanten der. Godt brugt det der, Thiago Silva. Det var tæt på, at vi fandt ham i dybden der. Aouyeha med bolden stadigvæk. Finder Nickel der. Kommer udenom der, Nickel. Come on. Der finder Nickel igen. Come on. Der spiller en kort til Verratti. Bagom der til Thiago Silva. Det var lidt satset, men okay. Clint Dempsey med bolden der. Prøver at tabe ind i banen der. Clint Dempsey kommer udenom der. Skyder med venstre benet. Come on. Der foran er så et indlæg. Det var tæt på det der.
Søren igennem der. Søren skulle igennem der. Øj, han brænder altså på grimmeste vis der, Lewandowski. Det er eddermage med en god aflevering der til Lewandowski. Og igen så brænder han altså en 1-1 mod målmand der. Det er Clint Dempsey med bolden. Sætter altså manden af der. Fuldstændig der. Dribler ind i banen der, Clint Dempsey, så skal den være der. Ja tak, 2-0, og så er kampen lukket altså der. Så får vi altså set lidt af, hvad Clint Dempsey kan. Det er fantastisk mål, han scorer der. Rigtig god lille flik, han laver af forsvarsspilleren der. Og så en lille boardroll ind i banen, og så brænder han selvfølgelig ikke på den der. 2-0 til os. Der kan han nu køre kontra inden, at dommeren fløjter af der. Eller kan vi nå det sidste mål måske? Clint Dempsey her. Prøver at finde Pirlo der. Har stadig bolden, Dempsey der. Hvad kan han her med bolden? Come on, Dempsey. Dribler ind i banen der, og I laver Nelle på ham der. Nej, hvor er det nemt, Clint Dempsey der. To mål, når han altså lige at få scoret her til sidst. Laver altså Nelle på forsvaren. Det ser så fantastisk ud, den der. Den skal vi så lige have. Den skal vi så lige have i langsom gengivelse der. Bum. Lille, var det, nej, var det egentlig Nelle? Det kan jeg ikke, det kan jeg ikke se. Men stadigvæk, han solgte ham fuldstændig der. Og står den altså 3-0 til os nu. Fortjent den der. Er det hat-tricket? Ah, vi kunne ikke nå hat-tricket der med Dempsey desværre, men stadigvæk, vi vinder altså kampen 3-0 der. Vi havde eddermame med mange chancer også, det må man godt nok erkende. Clint Dempsey selvfølgelig med de to basser der, fantastisk at se os. Og vi kan altså lige se statsen her, ja, den skulle vi nemt have vundet den her, så det er altså også fantastisk, at vi slår ham 3-0 der. Så, yes, lad os lige få taget et sidste kig på holdet her engang. Her kan vi altså se det igen, godt nok to spillere der har fået, eller mistet deres kontrakter, okay, fair nok, men stadigvæk holdet. Faktisk rigtig, rigtig godt. Der var mange chancer, vi fik brændt Insigne, ved jeg rigtigt. Jeg forventede måske lidt for meget af ham. Han var ikke rigtig til stede. Nigel gjorde det okay. Clint Dempsey, her må vi ligesom begynde at drible med ham. Så var han altså bare igennem Pirlo, Verratti og De Rossi nede på midtbanen. Det var faktisk fint. Pirlo, ikke så meget man kan sige til ham selvfølgelig. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ikke prøvede at skyde frispark med ham også, da jeg havde muligheden, men okay. Verratti der gjorde det faktisk fint, rigtig, rigtig godt, fik taklet mange bolde osv., rigtig gode interceptor, men mangler selvfølgelig lige lidt pace og fysik. Det er Rossi der, som vi kender, rydder alt op selvfølgelig, og ned i forsvaret her, de rydder også bare alt op, altså samtlige fire forsvaret, vi havde der, var fuldstændig fantastiske. Han der, når vi skal ikke sige så meget til, fordi at han, jeg tror faktisk ikke, han havde nogle redninger i hele kampen, fordi min modstander næsten ikke havde nogen skud, men sådan er det. Således, som sagt, ser holdet altså ud, og det blev altså også det for den her episode af ugens stjerneskud, så som sagt, jeg er ked af, at det ikke blev med webcam på her i kampen, men jeg håber selvfølgelig, at det går, så ja, udover det, så er der altså ikke rigtig andet at sige, at tusind tak, fordi I ser med alle sammen, jeg håber virkelig, at jeg har nyt videoen, hvis I har nyt videoen, så må I selvfølgelig meget gerne smide et like, og så ses vi altså selvfølgelig til episode 3 af ugens stjerneskud i næste uge, så ja, igen, smid et like, hvis du nyder videoen, subscribe til, hvis du ser mere, og vi ses. Thank you.